Velkommen folkens til den anden postbox på Robin Samse. Vi begynder med Samrita, som der åbner denne her pakke. Ja. Og alle pakkerne har desværre sådan, så hun ikke... Jeg tror ikke, du kan åbne dem. Så kan du? Har du tjekket? Jeg kan godt åbne dem, uden at så se... Det er lidt en udfordring, når Samrita hun åbner, at hun ikke kommer til at vise adressen, så vi er nødt til at redigere det ud. Og at jeg ikke kan se, hvad det er, jeg pakker op. Okay, sådan der. Jeg har den åben nu. Oh. Man kunne ikke se noget, vel? Kan I mærke energien? Nice, yes. Okay, lad os se. Oh. Det første, vi får frem, det er den her. Det er en numse. En lille numse. Den er glad. Nej. Nej. Eller jeg mener, jo. Tid til at udtale, søske. Åh, nej. Den er også med. Perfekt. Det var lige en kuvert og et frimærk til at sætte på. Yes. Skal jeg begynde med dem her? Roman Shirikov. Okay. Ikke sådan var ikke så svær. Sådan der. Oh. Ej, what the fuck, det ligner som om han... Prøv at se, han står med et eller andet. Han står med sådan en øl der, eller sådan noget. Usynlig øl. Ja, han står med sådan en usynlig øl, eller sådan noget. Det ligner næsten, at han er photoshoppet. Han er faktisk fuld. Svæsk, det ligner, at hans hånd er photoshoppet. Oh my god. Han hedder Gonzola Higuain. Higuain? Er det ikke Higuain? Fordi at der er en streg over i, så skal der mere tryk på det, jo. Har bemærket, hvor ham her ikke, han har sådan lagt badass over på hans højre side, ikke? Men ham her, han er sådan bare badass over det hele. Udover det, så har vi selvfølgelig også fået brev med en numse på. Send en tilbage. Og hvad står der så her? Jeg er så dårlig til at løse, Sviske, så jeg ved ikke, om du vil læse. Hej Robin og Samrita, I er for seje og håber på, at I vil lave mere Minecraft og mere Ask Me sammen. P.S. er en dreng og staver heller ikke så godt. Sawi. Sawi står der. Sawi. Jeg er 10 år. Nå, jeg synes, at I skulle have det her. Tak. Jeg kan godt lide, at der var sådan numse over det hele. Så kommer den næste brev. Det skal jeg åbne. Har det her? Det synes jeg. Jeg har overvåget frimærket. Ja, det er forkert. Ej, ikke de der. Hvad er det? De er så underlige. Er ikke det der med, at hvis de kører på en eller anden batteri, så kan de sådan bevæge sig på en eller anden virkelig fucked up måde? Seriøst? De kræver, hvis det er landet. Og så kan de bevæge sig på sådan en virkelig underlig måde. Hvordan virker det? Jeg kan ikke huske. Jeg ved ikke, om den der virker. Jeg ved i hvert fald, det er sådan nogen, der bare kan kravle eller sådan noget. De er helt vildt mærkelige. Okay, det er da det kildersvisk. Krimpe krablesvisk? Jo, det kunne være fedt, hvis den virkede. Ja, der er vi. Asmi, har I nogensinde været i Mols bjerge? Jeg bor i nærheden. Det ved jeg ikke, men jeg har i hvert fald været ved Mols camping. Jeg har ikke været i nogen bjerge. Jeg tror, du har svaret noget. Der er en vandmalingsfarve. Til som Ritte for Gudrun, tror jeg, det står. Robin er sur. Det er ginger. Oh my god, det der smøl. Oh my god, hvor er det nice lavet. Det er faktisk ret sødt lavet. Jeg er ikke ginger. Kun lidt. Og du har blå øjne. Okay. Halv blå sådan en lille smule. Ej, jeg synes faktisk, den er ret godt lavet alligevel. Fuh. Jeg synes, den er sød. Det minder om Ash Ketchum fra Pokémon. Inden han blev lille. Det er så underligt, at han blev yngre. Oh my god. Creeper! Fibidibidibidibidi! Nej! Hvordan kan folk ikke stave til det? Fibidibidibidi! The Return of Fibidibidibidi! Det var sådan noget. Jeg kan slet ikke huske, hvilken episode det var, jeg sagde det i. Det var så godt, at vi bare blev ved med at mobbe dig lige siden med det. Det var sådan, Men tak. Lad os gå videre. Og her har vi så endnu et brev. Til Robin Samse. Ja, der stod det rigtigt til der. Ja. Så er det bare med at åbne den op. Nu gør jeg lige sådan her. Og folkens, det er godt. Der er nok mange af jer, der sidder og tænker nu, hey, hvor er min pakke? Lad os bare sige, der ligger 12 pakker, eller sådan noget, derhjemme ved mig lige nu til Robin Samse, som jeg desværre ikke kunne tage med, fordi det er alt for tungt at tage med. Men de kommer snart hertil. Lol. What?
Der må være noget i de her små dimser. Hvis der ikke står noget i nogen af dem, der er jeg skuffet. Hey. Det gør der nok ikke, Plum. Åh, nice. Så er en lille mønt. Sweet. Det er en svensk øre. Åh, hvor nice. Så kan vi gøre sådan her. Altså, nogle er mega spændende. De er altid spændende. En øre Sverige. Nej, der står 10 øre svensk. Åh, jo, 10 svenske øre. Fucking awesome. Okay, så har vi en til her. Ej, den er firkantet. Åh, lol. Hvad er det? Firkantet. En firkantet mønt. En firkantet mønt. Detaljeret. Hvad er det? Jeg ved ikke, hvor den er fra, men jeg prøver at åbne den anden. 1968. Den er gammel. En mærkelig mønt. En mærkelig? Åh, hvor den er nice. Prøv at se den her. Er de egentlig ægte? Ja. Sikkert? Det var mærkeligt at lave nogle mønter i sådan en mærkelig form. Og hvad er 1969, Plum? 1969. Står der ikke, hvor det kommer fra? Oh my god, her er en mønt fra 1942. Der står 10 cent, men jeg kan ikke se, hvor de kommer fra. Det havde i hvert fald en øre fra 1949. Oh my god. De er jo mega gamle. Prøv at se, det føles bare ikke ægte. 25, men de er rigtige, Plum. Er de det? Sådan så 25 ude dengang, vidste du ikke det? Jamen hvis ikke de så sådan derude. De havde huller dengang. Nå. Ej, det var fedt. De er ret spændende at se på. Jeg kan godt lide at se på sådan nogle gamle mønter. Blom, måske det er 42, ikke? Måske det er 2-tallet. Det er 9-tallet, som om den er blevet sådan skrevet på med en blyant. Hold. Men der kommer en til her. Der kommer en norsk øre. En norsk tyr? Åh, prøv at se. Norge, ikke? Der var der hul i. Er det ikke noget med de der huller betyder et eller andet, eller sådan noget? Det ved jeg faktisk ikke, det er sådan noget, så du kan mærke. Det sidder to stykker tyk gummi. Jeg ved ikke, hvad det er med. Her har vi en... Der står rustmønt. Hey, er det ikke? Er det ikke Lincoln? Er det ikke en penny? Jo, det er en penny. Oh my god, nice. Er det ikke Lincoln, der er på jo. Den? Jo. Oh, hvor fedt! Det er en gammel penny, den her. Nice. Åh, oh, det er sådan en klassiker. Må jeg også åbne en? Yes. Skal jeg så holde den? Så kan du åbne de to sidste, tænker jeg. Der har vi en gammel torøre. Nice. Hvor gammel er den? Står der et årstal? 1963. Jeg kan godt lide, hvordan det ser ud. Ja, de er sådan er helt... Er det så, fordi de er bare lavet af kover, dem her, og de så har fået den der farvekoverform af tiden? Jeg er ikke sikker på, om de lavede det, eller hvad de er. Men de er spændende. Her har vi den sidste. Fuck, hvor nice. Det er mega underligt. Det, er så det, skal, helt klart, det skal helt klart over til kassen med mønter, jeg har lagt derhjemme. Der har vi to enører. Jeg kan godt lide, hvordan den ene den er sådan helt farvet anderledes. Ja. Jeg tror, det er, fordi de med tiden mister de, eller eroderer de. Eroderer. Den er for 61, den her. Den er for 71. Fuck. Og de har bare ikke ændret design overhovedet i løbet af et år. Eller 10 år. Mærkeligt at se, hvordan mønter så ud dengang. Fuck, hvor fedt egentlig. Det er mega spændende. Det er mega spændende at se sådan her. Og der er ikke noget på den her, men vi har et brev. Hej, her er lidt som en Keolo kunne finde smag. Åh, jeg ved ikke om det... Jeg tror, det er dem her, han mener. Nå, ja, okay. Hilsen Markus, skråstreg MB. MB. Åh, der var ikke ret meget information her. Nej, det var lidt sådan. Her er lidt som en... Åh. Arkeolog. Jeg tror, det skal stå arkeolog. Ah, en arkeolog kunne finde. Ah. Godt gættet. Den passede godt. Den her. Den her, det var gammel. Det var en af de andre. Og den her hang den også op. Nej, det var ikke dem. Okay. Det var en arkeolog, der skulle stå. Dude. Han ved, hvad jeg godt kan lide. Oh, den er Chris der. Den er Chris tyggummi. Du er helt tosset med det. Ja, jeg er helt tosset med, at det er Chris tyggummi. Det skal jeg bare lige... Jeg skulle lige lukke, hvad det var. Awesome. Men mange tak. Mange tak. Mega awesome. Det er mega spændende at se sådan nogle gamle mønter, synes jeg. Du skal næsten se alle dem, jeg har liggende hjemme. Du har sådan mega samling. Jeg har sådan en hel æske fyldt op med alle mønterne, jeg har fået. Jeg kan stadig godt lide, at der var sådan en mærkelig mønt. Sådan, den var mærkelig. Awesome. Har vi et til?
Ja, vi har en sidste. Yes, så vi skal lige lægge de her til siden. Dem må vi ikke gøre væk. Ja, de skal helt klart gemmes. Og til sidst, folkens, der var en, der før brokket sig over, at det der med, at nogle af tingene bliver smidt ud, sådan at, ja, dør, altså sådan er det jo, man kan jo ikke gemme alt, hvad man får. Lad os bare sige et eksempel. Ja, hvis vi skulle gemme alt papir, vi får, sådan noget som et stykke papir, der ikke har noget indhold, jamen... Hvad skal vi gøre med det? Hvad skal vi gøre med det, ikke? Altså, jeg kan faktisk godt lave en båd ud af den. Ja, man kan jo have de der spåkoner i en meget lille udgave. Havde det ikke en snipsnapper? Lad os her. Jeg tror faktisk, jeg kan genkende det her navn her. Jeg kan lige stå, oh hej. Jeg synes, jeg genkender navnet. En Benjamin. Mm. Synes, jeg har set det navn par gange på Robin Kaja. Mm. Postboksen. Åh, nej. Han er en dealer. Han har lagt fodboldkort. Fodboldkort i. Du elsker det. Det er så sjovt at høre dig udtale det. Lad os starte med at læse. Et regnestykke. Regn nu uden lommeregner. Kan vi reducere noget her? Okay, svisk. Okay. Du, det er dig, der har matematik på universitetet. Kan vi ikke? Og nu er svisker. Nu har svisker rejst sig op. Åh, har vi ikke, hvad vi kan skrive med, Flo? Jeg tror, jeg har en i mit skuff. Hvis du åbner skuffen. Åh, jeg tog den der, den lille. Åh, jeg ved, hvor jeg har. Åh, ja, det har vi lige bag. Jeg kan lige faktisk begynde at gøre det. Ja, jeg tænker også, hvorfor ikke bare prøve at regne den ud? Så kan folk også lige se, men så kan de også godt prøve at regne den ud i mellemtiden. Okay, lad os se. Vi scroller lige op. 31. Skal der ikke en brøkstreg under, vil ikke være bedre? Så ved I det, folkens. Hvis der er divisionstegn, så kan vi lade det om til en brøk. Hvis ikke nu, der vidste. Okay. Godt, så har vi regnestykket her, tænker. Så kan vi lige gøre sådan her. At, hvad kan vi gøre for at gøre det nemmere? Altså først og fremmest kan vi lige ændre det her, så det står minus. Eller så det står plus 19. Skal man lave parenteser? Skal vi gange den der ud? Man skal starte med at gange, før man kan dividere. Ja, vi skal lige gange den der. Den bliver sværere at gange ud, gør den ikke? Mm. Okay, hvis vi tager 10 gange, det er det her. 1380. Og hvis vi tager den gange 2, så er det... Og så minus den bare en gang, fordi det er 19 gange. Så vi tager minus den en gang. Det vil sige 2. Og der skal fjernes en på, der kun. Og så er det... Hvad er det nu? Det er den minus 38, Plum. Det må være... Okay, gør det 2. Det må være det, der står der. Så hvis kameraet gør det sløret. Sådan der, der gør den. Jeg tror det er rigtigt, jeg er ikke sikker. Sorry, hvis jeg har regnet forkert. Og så har vi så 61 12. del. Sådan der. 31, ikke 31. 31. Den er sådan lidt mere besværlig end 31 der. Ja, fordi den går ikke op. Det vi så gør nu har vi så 31 12. dele plus... Skal de her to plusse sammen? Det kan du bare gøre nedenunder eller sådan noget. 2 og 90, det giver 1. Tror det er rigtigt. Så har vi en sådan der indtil videre. Sådan indtil videre, så skal du bare gange det der med 12. Ja. Altså, så kan du, ja, så skal du lave noget til brøk og sådan noget. Jeg tror, du gider gange det der med 12. Jeg tror ikke... Ja, jeg kan godt gøre det. Det kan være lidt skide. Okay. Det kan være lidt skide, ikke? Se, fanservice det her. Jeg sidder og regner dit regnestykke ud. Jeg håber ikke, det er din matematikopgave, jeg sidder og regner ud lige nu for dig. Uden lommeregner. Så okay, vi ganger den der med 10 nu, fordi vi skal have fundet ud af, hvor meget der skal stå op i toppen. Så vi gør sådan her. Sådan der. Så plusser vi en gang til på. Det har jeg først siddet og lavet til en eksamen, det her, fordi jeg glemte din lommeregner. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er så dårlig til at dividere. Jeg kan ikke finde ud af at dividere. Og der er sådan en der, og så står der... Jeg tror det er rigtigt! Skriv facit under svaret! Og så nu kan vi skrive, at det her det er divideret med 12, fordi vi har gang den der op med 12, så det bliver 12. Del. Yes. Og så har vi derfor har vi 31 12. dele plus 4, 3, 3, 14 12. dele. Og så kan vi bare lægge det over på der. Så har vi til sidst, har vi... 4, 3, 3,
4, 5, 12 del. Og så vil du så kunne lave den op til, eller dividere det hele med 12, eller whatever der går op. Ja. Det gider jeg ikke. Bare lidt spatial under det sidste, du gjorde. Så. Det skulle nogenlunde være svaret på det. Det skulle nogenlunde være svaret på spørgsmålet. Og vi håber, at det er en matematikopgave, vi har svaret på. Jeg håber ikke, den er forkert eller noget. Vi ikke slagte den, hvis det er forkert. Ja, udover det, så er der selvfølgelig også... En lille note her. Yes. Hvad står der? Ah, det står herovre. Sidst. Hej Robin og som Rita. Dine videoer, og det er mig, Benjamin. Jeg vil bare sige, at dig som Rita passer rigtig godt sammen. Åh, Robin og som Rita. P.S. din kavajne også kom lige på min fødselsdag. Så tak. Nå, nice. Så er I bevis på, at vi faktisk sender ting tilbage. Ja. Yeah. Vil dig som Rita sende jeres autograf og krusedulle? Var der en kuvert i? Det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke, for jeg altså ved ikke, hvor det skal hen. Det finder vi ud af. Pizzakage. Ask me, kan der er som Rita spille Call of Duty Black Ops 2? Vi har det ikke. Nej, vi har det ikke. Som Rita har det ikke, og jeg har heller ikke Black Ops 2, så det kan vi desværre ikke. Nej. Beklager, men vi har ikke Black Ops 2. Jeg ved ikke, om det er noget, vi vil meget gå op i at spille alligevel. Hvis en giver os det, fint nok. Så kan vi sagtens. Men vi kommer ikke til at købe det. Nej. Jeg køber det ikke. Jeg har købt for mange. Lad os begynde. Lad os afslutte med de sidste her kort. Ja, det er så, vi afslutter det hele. Hvad gør de her aktiveringskoder? For at tænke, hvis man kunne vinde penge. Hvis nu er der en eller anden, der er glad for det her, så har jeg nogle aktiveringskoder her. Og vi har ingen idé om, hvad det skal bruges til. Jeg har virkelig ingen idé om, hvad man får ud af dem. Okay. Hvad står der? Gerard Pigue. Nej, prøv at se, han er sådan lidt like, harp. Ham her. Og så han står sådan like, I'm gonna rape you. Og så han er sådan like, oh shit. Han er sådan like, oh, I'm gonna rape you. Og så like, oh no. Han hedder Kenneth Vermeer. Vermeer. Blom. Nice fisk. That ass. Markureus. Markureus. Han er like, herp, jeg spiller fodbold. Herp. Du elsker bare sammenligne det der billede. Han var sådan, oh shit. Oh nej. Han hedder Maxim Kanonikov. Du kan ikke shot now. Kanonikov. Han er en rising star. Han står op. Hvad betyder det så, han er sjælden? Det ved jeg ikke. Måske er han awesome. Så ja, folkens, mange tak for alt, I har sendt. Ja. Og igen, som vi altid viser i hver episode, skal I tæt brød frem her. Hvis I gerne vil sende til os, så send til Robin Samse, postbox 20-5610 Assens. Og så kommer den med i en postbox-episode her på Robin Samse. Og hvis nu er det til mig alene, hvis nu er det til Marita ikke må få posten, så skal I bare sende til Robin Geier. I stedet. Hvis nu er det lidt mere awesome person, der skal have den. Og som Rita ikke kan. Så ja, mange tak for alt, I har sendt. Ja. Bye bye. Bye bye.